ansigtet. Ej, var det dårligt. Jo, han for fanden, så sæt dig nu tættere på. Se. Og de brødte, de giver mig ikke. Og det er en tjul, at den hopper. Nej, lad os nu på, Fiona. Den kan slå dig ihjel. Se, jeg brugte. Nej, du kan lige at ofre dig. Din skyld. Kaster dig ind på Lukas. De ser altså også fedt ud. Det er fandme nogle underlige sjælpopper. Det er lige for formen. Det var meget, ja, meget det der kunne være sjovt at tage i slow mode. De kan ikke tåle dine trøje, men jeg tror, de kan tage. Ja, det er Det var måske lidt for tungt. Det er altså også vildt. Det bliver varmt. Åh, det er det er næsten julekugle. Det ser man ret flot ud. Vi ikke tisse på den. Så vi går ned i... Nej! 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 Ah! Så dør! Ja, vi er alle sammen. Den ligger på Facebook. Det er så mærkeligt. Den lever til. Ja, det er godt. Nej. Det er bedre. Det er det fandme den lille partymaker der. Det er bedre end Twitter, det der. Det er sådan, er det nu?